Hej, jeg hedder Jørgen Juhl Andersen. Jeg skal give jer lidt indsigt i Transfer Pricing Essential. For mange så er Transfer Pricing lidt ligesom at løbe en maraton. Det virker en kende uoverskueligt. Og ikke nok med det. Regeringen og Folketinget har vedtaget regler, der gør, at vi ikke bare får skærpet reglerne omkring selve dokumentationen. Nu er der også krav om, at fra næste år, så skal vi rent faktisk aflevere den. Derfor, ligesom med en maraton, så er struktur og planlægning helt centrale elementer for, at vi rent faktisk kan gennemføre det. På Transfer Pricing Essential, så taler vi jer igennem en løbende case, som vil understøtte, hvad er det egentlig for nogle ting, vi skal kigge på i forhold til Transfer Pricing dokumentation. Og vi vil med udgangspunkt i Transfer Pricing værdikæden se på de forskellige elementer og vægte dem op mod hinanden og strø om os med anekdoter, som vi har samlet sammen for de mange år, vi har beskæftiget os med Transfer Pricing. Mit team og jeg har mere end 50 års erfaring, som I vil nyde godt af, så vi glæder os til at byde jer velkommen.